På transportmessen i Herning var jeg hen og kigge på den lastbil, I ser her i baggrunden. Og der var det en verdensnyhed. Og rent faktisk, så er det stadigvæk en verdensnyhed. Men den er kommet ud at køre, og i dag, så skal I ud og se, hvad det er, den egentlig kan. Det er jo ikke nogen hemmelighed, at Poul Skov fra Fyn arbejder tæt sammen med HMF om at fieldteste denne nye kran, som er monteret på en 4-aksel MAN TGS 35500 og til daglig kører sig Daniel. Den bruges til alt almindeligt forfaldende kranarbejde, og i dag skal der hejses spær op på den lokale tømmermester i Odense. Jamen, jeg kører med sådan en MAN her, en helt ny med en 95 tons meter kran på. Jeg synes, det er sjovt at køre med det, fordi der er en afvækstende hverdag i det. Vi har det godt ude ved Poul Skov. Ja, det er derfor, jeg kører med det. Nu har du sat mig fortalt nok for en lønforhøjelse der. Kan du hoppe op på stillads igen, så ses vi snart igen. Det gør vi. Hej. Det er godt. Jeg er jo selv gammel tømmermester og ved, hvor vigtigt godt samarbejde og ikke mindst dygtig kranfører er, når vi vil være effektive. Og når den gamle mester siger, at alt arbejde er både sjovere og lettere med det rigtige værktøj, ja, så tror jeg ikke, man har sagt noget helt forkert her. For at lære lidt mere om HMF, tog jeg til mit til Aarhus. Jamen, velkommen til HMF i Højbjerg ved Aarhus. Vi er en dansk virksomhed med 550 ansatte, som producerer nogle fantastiske kraner, som bliver monteret på lastbiler hovedsageligt, men også til vindturbiner, hvor vi har kraner, der sidder oppe i nacellen. Vi har ligget her på adressen siden 60'erne, og firmaet blev etableret tilbage i 1945 af Arne Bundgaard. Det var et cykelværksted længere nede af Oddervej, og så oppe i 60'erne, der boksede han ud af rammerne og startede så herude med det her anlæg, som vi går rundt og kigger i nu. Vi laver til hele verden. Vi har et selvfølgelig stort hjemmemarked, og vi producerer også til eksport. Vi har sendt kraner til USA, Australien, Argentina, og egentlig er der ikke nogen steder i verden, hvor du ikke kan finde en HMF-kran. De kendetegn ved den her fantastisk røde farve, det er innovation. Vi har en stor afdeling. Vi har næsten 30 mand, der sidder og udvikler på kraner hver dag. Både vi laver vores egne software, styringer, styrkeberegninger og det hele taget nyt design. Vi har kraner i mange størrelser, og vi prøver hele tiden på at løfte overlæggeren, og har også noget nyt under udvikling lige nu, som vi regner med at kunne bringe til markedet næste år. Så det er rigtig spændende, og det kan selvfølgelig ikke lade sig gøre uden alle de her dygtige medarbejdere, som sagt 550 medarbejdere. De 450 af dem er i Danmark, og de cirka 350 på adressen her på Oddervej 200. Mange af dem har været her i rigtig mange år. Vi uddanner vores egen lærling. Vi har vores egen svejseakademi, hvor lærlingene får en uddannelse i programmering af robotter og i at udføre et godt håndværk. Det gør så også, at når de er færdige med at blive udlært, så bliver mange af dem hos os, og vi fejrer både 25, 30 og 40 års jubilæum med jævne mellemrum. Så det er en virksomhed, der bygger på stolte danske traditioner. Så når man kører ud på landevejen, og man ser en HMF, så er det typisk den, der kommer og leverer pakken fra Bygma, mursten, tagkonstruktioner. Den kan holde ned i byen, hvor den løfter spær op på 5- og 6- etagers bygninger. Den kan køre ud i grusgraven, hvor den flytter sten. Jamen, der er ikke det sted i gadebilledet, man egentlig ikke ser dem. Så når man først har været her og været rundt på fabrikken, når man har set produkterne, så plejer jeg at sige, så får man sådan en kran på hjernen, og så lige pludselig ser man kraner overalt. Brian, har du selv lastbilkørekort forresten? Desværre ikke, selvom jeg rent faktisk kørte lastbil fra, ja, før jeg kunne gå. Min farfar, han havde en vognmandsforretning, så jeg har fået det ind med blodet og har egentlig været i lastbilbranchen i en del år før jeg kom til HMF. Der var en virksomhed i Silkeborg, som lavede slamsuger, Vidt ved Larsen. Så jeg har egentlig fået det ind, men lastbilkørekortet har jeg aldrig fået taget, desværre. Men du kan godt styre en kran. Jeg kan da gøre et forsøg. Tak for i dag, ja. Og vi snart ved. Ha' det godt. Hej.
For mig har det været super fedt at følge den her verdensnyhed fra HMF. Kom ud og mød Daniel og se Skov fra Fyn, hvad de går og laver. Hvis du synes, det har været fedt at følge med i det her, og få et indblik i, hvordan en af de her virksomheder, som rent faktisk er dansk, fungerer, og hvad vi går og laver med vores lastbiler, eller kunne få indblik i, hvordan vi laver et synstjek eller et service hos os, hos MAN, så skriv det her nedenfor i vores kommentarboks, og så kan det være, at vi følger op i videoform på en af dine ønsker. Pas på jer selv derude. Kør forsigtigt med og uden kran, og så husk, man kan.